Hej og velkommen til M to the Ashes, evigglade indjørning af vejr her med 5 fodboldtips. Og i dag der har vi også boldmester Kasper med. Okay, ja, mit navn det er Kasper. Mine venner de kalder mig Ronald, eller de kalder mig bare Ronald, fordi jeg er så hurtig, at de når slet ikke at sige hele navnet. Så jeg rigtig spiller FIFA, spillet mange år, så jeg ved, altså jeg ved hvad jeg laver. Jeg ved hvad jeg laver. Fuck mig. Tip nummer 1 er inspireret af min far, og det er opvarmning fast. Høj knæløft fast. Op med dem. Op højere nu. Højere nu. Kan du fandme gøre, det kan du fandme gøre bedre, mand. 1, 2, 3, 4. Jeg er tommelfinger. Klir. Ja! Tak du igen. Hvad? Ja, nej, du. Hey, så er du ude i bad. Er du god? Er du stoppet? Er du færdig? Så løber vi med os. Så er det nu. Er du klar? Ja. Kom. Åh, løb! Jeg er lige bag dig! Jeg er med! Jeg er lige bag dig! Er du med? Hurtigere! Hvor fanden blev du af? Du skulle vente om. Jeg synes også bare, det er vigtigt, at man har nogle mål. Fordi ellers så kan man ikke score. Tip nummer 2. Jeg går meget op i sikkerhed. I ved, safety first. Hvor kæft, du sparker som en pige, mand. Hør, pigerne elsker fyre, der pumper. Tip nummer 3 i fodbold, det er, at man skal spille ærligt. Se. Man må gerne snyde, så længe dommeren ikke ser det, ikke? Det er meget vigtigt, at man kun går efter bolden. Her, tackling! Noget af det vigtigste er at vise hensyn og give plads til sine medspillere. Jeg har den! Man skal også huske at være varsom med kropskontakt, I ved. Tip nummer 4 er egentlig meget simpelt, for det er essensen af fodbold. Det handler ikke om at score, men om at kunne nogle fede tricks. Tip nummer 5 er den vigtigste af dem alle, fordi det handler ikke om at vinde i bold. Det handler om at have det sjovt, være sammen med sine venner og være med. Spil mig! Nej! Spil nu mig for... Fucking bold med gold! Ah! Du er dårlig! Ja, det var så cirka 5 tips. Husk nu, fodbold handler om at have det sjovt. Her tackling!